så er der jo bare det der, når den så endelig virker, og man står op tidligt om morgenen. Hold nu op, hvor ser jeg bare godt ud. Det er jo det, man bliver så forelsket i. Episode 2, Sandra. Hvor det er vildt. Ja. What a week. Ja. Hvordan har du haft det? Jeg er glad for, at jeg har hørt den første episode. Vi har nemlig hørt det første episode af vores podcast, og man finder ud af, okay, måske man er lidt generet, måske man ikke er varmet helt op. Hvad skal man sige? Hvem siger det næste, og hvem spørger om noget? Og snakker jeg for meget? Snakker man for lidt? Ja. Altså, ja. Man er positivt overrasket med forbedringer, så det har vi taget med her til episode 2. Ja, og velkommen til vores podcast, episode 2, Nordic Beauty. Ja. Vi er rigtig, rigtig glade for, at I lytter med alle sammen. Og at vi har lige fået noget feedback for dem, der er producer, og dem, der er instruktører, og dem, der lige redigerer det. Så nu er vi ekstra klar i dag til at give den smadre. Ja. Og bag mikrofonen, der har vi jo mig, som er kosmetisk sygeplejerske, der hedder Sandra. Ja, og bag den anden mikrofon, der har vi Henriette, som også er kosmetisk sygeplejerske, og det er mig. Ja. Og her i episode 2 skal vi tale omkring Botox. Vores yndlings. Ja. Eller i hvert fald noget, vi rigtig godt kan lide. Elsker det. Vi er lidt for glade måske for. Nu får vi det hypet lidt, ikke? Fordi der er jo også mange andre gode treatment, det er slet ikke det. Men det er ikke nogen hemmelighed, at vi er glade for Botox. Lige præcis. Og det har været et emne, der har interesseret os meget, fordi vi arbejder meget med det. Så det, vi skal snakke om i dag, som Sandra sagde, det var Botox. Vi kommer ind på, hvad er Botox, og hvad bruger vi det til? Og vi har fundet nogle lidt sjove historier på nettet, og noget fra TikTok af. Og så bagefter så kommer vi ind på, hvordan man skal finde en klinik. Ja. Ja, hvad er den rigtige klinik for dig, og hvordan får du undersøgt, om det er den rigtige, og hvordan skal du finde den rigtige? Det er jo ligesom at skulle til frisøren nærmest. Der er rigtig mange at vælge imellem, når man skal finde et godt tillid, og det der er ved det, det er jo, at man kan se resultater med det samme, så man vil jo rigtig gerne have det bedste af det bedste. Ja. Og en god pris. Også det. Og fordele og ulemper. Det er jo ikke, Botox er jo ikke for alle, men det er for rigtig mange. Det er for rigtig mange, men som du siger, det er ikke for alle, og det er helt okay. Ja. Der findes mange andre mirakelmidler. Filler er jo også et fantastisk produkt, så der er jo noget til alle. Ja. Sidst i programmet, der vil vi gerne snakke om the treatment of the week. Altså hvad vi synes er den ulige behandling. Ja. Inden for det emne, vi selvfølgelig har snakket om. Ja, så det er lige en lille kort episode om det hele. Ja. Nå, men Botox. Du har jo selv prøvet det. Det fortalte du sidste gang. Ja. Det er jeg ikke så rej for at fortælle om. Nej. Det er, står 100% inden for, hvad jeg får lavet og sådan ting. Ja. Så ja, jeg har fået lavet Botox. Det har du også. Ja. Kan du huske, hvordan det var første gang, du fik behandling? Ja, det kan jeg faktisk godt. Godt spørgsmål. Fordi det var sgu lidt skræmmende. Jeg synes, det er lidt grænseoverskridende, at der var en, der kommer med en nål i mit ansigt. Ja. Jeg har da fået en nål mange gange i ballen, fordi jeg skulle vaccineres. Og så fordi, at vi som sagt er sygeplejersker, så vi har jo selvfølgelig også taget blodprøver og lagt noget, der hedder PVK og sådan noget på hinanden og på sig selv. Og sådan lidt. Jeg har ikke lige taget en blodprøve på mig selv, men vi har prøvet lidt forskelligt. Så jeg synes, det var vildt grænseoverskridende, at jeg kan se den her nål her, der bare kommer tættere på mine øjne. Og lige pludselig så sidder den der bare. Og det gjorde lidt ondt. Ja. Det gjorde det. Det var ikke, fordi man græder eller noget. Jo. Altså, man kan godt holde til. Det spænder også lige lidt. Ja, og så tror jeg egentlig, det værste prik, der var lige det første prik. Og så, så får man lige 1, og så får man lige 2, og så er man sådan, og så får man lige pennen også, og så er man sådan, bum, done. Så går man op i spejlet, og så ligner man bare en, der har fået en masse myggestik. Ser fucking dum. Man ser virkelig, undskyld ikke, men man ser virkelig dum ud. Men det går over igen. Det går over efter en time, og så venter man lidt på det der Botox, det kigger ind. Yeah. Og det ved man jo ikke lige, hvordan det føles. Så jeg kan faktisk huske første gang, jeg sidder i bilen på vej til Jylland, og lige pludselig kan jeg mærke, at min pande, den er helt vildt mærkelig. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg er sådan helt. Jeg kører på motorvejen og sådan på vej til Jylland og sådan, der er et eller andet galt. Der er et eller andet helt galt her. Jeg har helt glemt, at jeg har fået Botox der. Jeg skal hjem til familien. Det var, jeg kører til Jylland faktisk. Jeg kører hjem til min far og siger, ser min pande lidt mærkelig ud? Så siger jeg, nej, den ser fin ud. Nå, jeg tror bare, jeg ved ikke.
måske bliver ramt af en flue eller et eller andet, der kører. Det synes bare, den spænder lidt, der er et eller andet deroppe. Og så siger han til mig, har du ikke lige fået lavet et eller andet i panden? Der så sådan, gud, jeg har ikke glemt. Jo, det er det, der er kigget ind. Det var lidt sjovt, min far faktisk også skulle fortælle mig det. Når man selv er kosmetisk sygeplejerske. Men man havde lige glemt det, fordi det ligesom var gået de der 10 dage. Ja. For at det ligesom har en rigtig virkning. Så ja, det er lige sådan, jeg husker min første episode med Botox. Ja. Hvad med dig? Jamen, jeg husker det også sådan, at det spænder. Jeg synes egentlig ikke, det var så meget stikkende, der gjorde, fordi nålen er så lille. Men, ja, den er mega lille. Men det er mere det der væske, man sprøjter ind. Der er jo ikke rigtig plads til det, så det spænder lidt. Men ja, så får man de der myggestik, og de går væk efter et par timer. Man kan jo risikere at få et blåt mærke, men altså, det hele er jo ligesom andre blå mærker. Ja. Det er væk et par dage jo. Så oplevede jeg også, fordi at de der muskler, jeg ikke brugte, så begyndte de andre sådan lidt at kompensere. Så jeg havde sådan lidt spændingshovedpine. Ja. Men det synes jeg egentlig aftog efter sådan 14 dages tid. Eller sådan. Og så er der jo bare det der, når den så endelig virker, og man står op tidligt om morgenen. Hold nu op, hvor ser jeg bare godt ud. Det er jo det, man bliver så forelsket i. Det er altså en dejlig følelse, når der er de der linjer, de endelig er blevet reduceret, og man har bare den der shiny pande, der bare spot on, og der er ikke nogen make-up-rester, og der er ikke nogen sure bekymringsrynke, eller der sådan træder frem. Den står bare, og man har stadig mimik. Ja. Det er jo det, folk er bange for. Ja. Men altså, jeg vil sige, lige der mellem brynene, ikke, den er der altså ikke mange, der kan gennemskue. Nej. Tværtimod, så du ser bare så frisk ud, og man har ingen sovelinjer, fordi hvis man har haft mareridt eller bekymrer sig, eller noget, som du siger, ikke? Ja, fantastisk. Det er dejligt, det er væk. Jeg kan også sådan, nu her, da jeg er blevet færdig som kosmetisk sygeplejerske for et halvt år siden, så skulle jeg til en barnedåb. Og så spurgte alle jo, nå, du er lige blevet færdig, og ja. Så er det sådan, hvad har du fået lavet? Har du fået lavet dine læber? Og så er jeg sådan, nej, det skulle hun naturelle her stadigvæk. Jeg vil gerne have dem lavet, men vi venter lige lidt endnu. Og så sagde jeg, men jeg har faktisk fået lavet noget. Nej, hvad har du fået lavet? Så sådan, Botox. Hvor? Hvor har du fået Botox hen? Ja. Så jeg sådan, det har du fået i panden. Den har da aldrig været så skarp, som den er lige nu. Og så var de sådan, det kan man ikke se. Nej. Nå, men det har jeg altså. Ja. Og forklaret dem, det er, for vi følger jo sådan lidt, hvad er det så? Så sådan, det går bare ind lige at få musklerne til at slappe af nu. Så er vi ikke altså over spændt der lige for især mine træk, fordi jeg bruger meget mimik. Ja. Så det er ikke så voldsomt, når jeg taler. Og det er der ikke nogen, der kunne gennemskue endnu, så jeg har da i hvert fald fået en rigtig mængde. Ja. Og det er jo også det, der er vigtigst. Det vigtigste er jo, at man gør det for sig selv. Ja. Og ikke for andre. Min kæreste skulle da i hvert fald aldrig nogensinde komme og sige til mig, skal du lige fikse den der bekymringsrynke der? Ja. Next, du. Ej. Så tror jeg bare, jeg vil gå totalt i modstrid, og bare være sådan, aldrig i livet, om den skal fikses nu. Nu er den kommet for at blive. Ja. Du skal se på den hver dag. Ja, du skal simpelthen ikke. Men det er jo det, der er ved det, altså, som er super vigtigt. Det er jo, at man gør det for sig selv. Nemlig. Ja. Er det alle, der kan få Botox? Ja, alle kan få Botox, hvis de kommer ind til en konsultation hos en læge. Ja. Hvad kunne det være, hvorfor kunne man ikke få Botox, for eksempel? Det ved jeg faktisk ikke. Kan du fortælle, hvorfor man ikke kan få Botox? Hvis man er gravid, eller ammende. Jamen, hvad vil den egentlig for det der? Fordi det har jeg faktisk lige været inde og læse lidt om det der. Også i forhold til med gravide og med filler og alle de der ting der. Kan du fortælle mig, hvorfor at gravide og ammende ikke må få Botox? Det er fordi, det er etisk. Det er etisk råd, at man behandler ikke på gravide og ammende, fordi man ikke ved, hvad det er, der kommer til at ske. Ja, det var faktisk det, vi snakkede om på mit arbejde, men vi var sådan lidt, men der er jo ikke noget, som vil kunne gå ind, altså hvad vil kunne gå ind og ramme? Og det er det, man ikke ved. Så der er heller ikke lavet noget forsøg på det. Nej. Fordi vi var jo selvfølgelig inde og google, og det er det samme med, man siger, at man ikke må få farvet hår. Ja. Det er fordi, man ikke ved det, og der er ikke lavet noget forsøg på det. Lige præcis. Ja, for det er det samme med laser og med filler. Ja. Der siger vi også nej, hvis man er. Men med filler, så er det på grund af hyaluronase, ikke? Det er også på grund af, at man ikke ved, hvad der sker. Men med filler, der kommer vi lidt mere ind på, hvordan det virker i kroppen. Og ja, hvad der kan ske af komplikationer. Ja, men det er rigtigt lige gravide og ammende, men det er fordi, at vi er lidt skeptiske på min arbejdsplads med den der. Ja. Altså, vi gør det ikke. Der er ikke noget med, vi gør det overhovedet ikke, og vi spørger jo også, og det skal man jo også, når man laver en forundersøgelse og sådan nogle ting, spørger dem.
Men vi har bare snakket om det. Ja. Det er lidt sjovt faktisk, at gravide og ammende ikke må få det, når vi ikke rigtig har noget evidens på det. Men det, hvem tør da også at sætte sin krop til? Det skulle jeg sige ikke. Nej, men man har jo hørt nogen, som har været ude i medierne og sige, at de fik Botox, mens de var gravide, men de ikke sagde til deres behandler, at de var gravide. Det har jeg sgu aldrig hørt om. Men det er ikke det, man skal gøre, fordi at man ved jo netop ikke, hvad det er, der sker i kroppen. Det eneste, man ved med Botox, det er jo, at det er ude af kroppen efter 6 måneder, med de præparater, der er godkendt her i Danmark. Ja. Og så ved vi, at det kun virker i musklen. Det virker ikke i blodbanen eller noget som helst. Så hvis vi rammer en blodår, så fiser det bare videre. Der er desværre ikke noget. Det er ikke sådan, så går det lige ned til leveren, og så stopper det lige i leveren eller noget. Nej, det er kun i musklerne, det virker. Ja. Det er nemlig rigtigt. Men hvordan får man lige sådan en tid hos sådan en læge? Altså til en konsultation, tænker du? Tænker jeg, hvordan gør man lige det, hvis nu jeg gerne vil have lavet Botox? Så kontakter du klinikken og booker en tid til en lægekonsultation. Det skal være en læge, når det er medicin, der bliver sprøjtet ind. Ja, så jeg som kosmetisk sygeplejerske må faktisk ikke gøre det? Nej, desværre kan vi ikke godkende. Der skal lige en læge med ind over. Det er også i forhold til, hvis man tager noget medicin, eller har en kronisk sygdom, eller lignende. Så for at du på den helt sikre side, og ikke laver nogle ulykker. Så, også fordi, at de, som du sagde tidligere, det er et lægemiddel. Lige præcis. Så derfor er det altså vigtigt, at man ved, at man har snakket med en lægefest, og det ikke er en kosmetisk sygeplejerske, eller whatever, der sidder derude, der ligesom siger, jo, det må du gerne. Det skal du bare gøre. Der skal du ikke spare på noget. Nej. Selvom det ikke er farligt, så er der jo stadigvæk en grund til, at der er en læge, der skal ind over det. Lige præcis. At det er ikke bare noget, man bare giver ud. Det er også et virkelig, virkelig dyrt præparat. Ja. Altså det er dyre dråber, man får i huden. Så man skal også være opmærksom på, hvad det er for nogle produkter, man får. Jeg har jo læst en artikel om, det var faktisk vores redaktør, der havde fundet den, som sendte den. Og der var det om nede i Saudi-Arabien, om nogle kameler, som har fået Botox. Ja. Fordi de skulle til en skønhedskonkurrence. Kamelerne? Ja, kamelerne. 33.000 kameler. De skulle til skønhedskonkurrence. 45 af dem blev diskvalificeret, fordi at de havde fået Botox. Eller filler. Det var jeg virkelig sådan, hold da op, det er seriøst for skrækkeligt det her. Prøv at tænke, at man udsætter et dyr for det her. Ja. At det dyr er bare overhovedet ikke blevet skabt til en skønhedskonkurrence. Tænk, hvis alle beauty queens også blev diskvalificeret ved okay. beauty pageants. Ja, hvis de var. Ja, det var også vildt, ikke? De tog åbenbart noget... Nej, de er helt naturlige, helt naturelle. Ja, det er all naturelle herovre. Altså, okay, fair nok, man lige har fået fikset nogle ting, ikke? Det kan vi jo selvfølgelig godt forstå, men jeg tror bare, jeg er helt i chok over, at man har valgt kameler. Altså, så alle dyr kameler. Det er en transport, altså det er ørkning, det er et mega fascinerende dyr, og det har virkelig knoklet i flere år, altså 100 år fra Egypter og alle dem der. Og så skal de fandme bruges til en skønhedskonkurrence og udsættes for Botox. Altså, jeg ved, hvor stor en mængde de havde fået. Ja, det må dele med have været meget. Ja. De snakkede om, at det er land med, at en kamel, den skal have den rigtige pukkel, og den skal have en lang næse og sådan ting. Så det kan jo godt være det for at få det lidt længere fyldt ud eller noget. Men så havde de brugt noget udstyr. Det var et eller andet lys, som de så havde proppet op på, hvor de så kunne se, at de skinnede igennem eller et eller andet. Så kunne man se, der lå der filler. Ja, det var faktisk lidt crazy. Men en lille anekdote der. Eller en lille sidebemærkning, for at det ikke kun er os mennesker, der får Botox. Så alle kan få Botox faktisk. Vi skal bare ikke lige udsætte kameler eller hund eller kat for det. Nej, og så skal man jo også huske, at Botox, det er jo nervegift, så den mængde, vi giver, den er så... ekstremt lille. Ja, lige præcis. Så der kan man ikke ske noget. Men får man det i kæmpe store mængder, så kan man jo godt slå ihjel med det. Det er jo ikke for sjovt. Nej, det er det faktisk ikke. Men jeg har faktisk aldrig hørt om et dødstilfælde omkring en, der har fået Botox. Nej, det er fordi det er jo virkelig masse mængder, man skal have. Det er jo virkelig, virkelig meget
for at det går ind og påvirker. Ja. Den lille smule mængde, vi bruger ude i klinikkerne, det er jo... Nej, det er for min. Det er ingenting. Altså, ja, nej. Også fordi vi vil jo gerne have, at det, som vi snakkede om tidligere, ser naturligt ud. Og hvis det nu er, at vi kommer til at ramme en muskel, så man får nogle lidt for store øjenbryn, eller et eller andet, nogle gange får de sådan, der hakker op, så kan man nå at fikse det. Ja. Altså, så ligger vi lige et prik lidt længere nede, eller et eller andet, fordi det er så små doser. Så det er jo derfor, det er jo et mirakelmiddel på de punkter der, men man skal så heller ikke have for meget af det. Nej. Men har du oplevet nogle komplikationer ved brug af Botox, eller set eller hørt noget? Det er lidt sjovt faktisk. Lige med Botox har jeg ikke. Jeg har ikke... Selvfølgelig har man set skræmmescenarier af nogle kendte, der ser lidt anderledes ud, fordi de lige pludselig er blevet helt tight i ansigtet eller et eller andet. Men ikke noget ude i klinikker, altså ikke på mit arbejde eller noget, eller da jeg var under uddannelse. Der har jeg faktisk ikke lige set noget, eller hørt noget. Slet ikke med Botox. Det eneste, det har været, at folk har været sådan, jeg har ikke noget effekt af det. Så skal man bruge mere, og man skal jo hele tiden vurdere, hvem patienten eller kunden er. Vi bruger mere på mænd, og der har jeg så hørt et par gange, at de har ikke haft noget effekt af det. Lige meget, hvor meget vi ligesom giver dem, så har det bare ikke haft effekt. Altså, jeg har oplevet nogle gange, der er de der pander, der kan være lidt svære, ikke? Altså, når man skal give i panden. Man giver jo mellem brynene, for at vi løfter op, og så har vi panden, som godt kan få det til at falde lidt ned. Så hvis man har givet lidt for meget, så kan man godt blive sådan lidt tung i panden. Jeg har godt hørt om det, men jeg har aldrig oplevet, at der er nogen, der har været inde og fortælle, at de havde oplevet det her med, de har fået lidt for meget. Men det er måske også fordi, at jeg er lidt nyere, så man har måske skruet ekstremt meget ned for den mængde, man brugte i panden i forhold til før. Altså, det ved jeg jo ikke. Nu er det bare lige en teori at smide ud. Fordi at det var det, jeg godt hørte, der kunne ske. Men har slet ikke oplevet det endnu. Kun det med øjenbryn. Folk er sådan lidt, jeg vil ikke gå og se ond ud. Nej. Eller lige en eller anden tegneseriefigur. Dr. Spock. Ja. Og jeg har selv prøvet, hvor jeg fik lidt for meget i panden. Det giver sådan lidt en tyngdefornemmelse. Det er ikke... Jeg synes ikke, jeg ser mere træt ud eller lignende. Til gengæld er mine linjer, der er helt væk i panden. Men det gør lige, at man har lidt tyngde. Fik du så også i bekymringsrynken? Ja, altid. Fordi at altid. Lige præcis, nu snakker vi meget om pande. Vi giver jo næsten, eller det gør vi i hvert fald ikke hos os, vi giver jo ikke Botox i panden. Nej. Uden at give i bekymringsrynken. Nej. Som vi også kalder glabella. For at folk netop ikke bliver så tunge. Lige præcis. Vi skal jo have løftet op, så vi ser friskere ud. Ja. Vi skal være sunshine fra 5 om morgenen. Ja. Ja. Har du andre? Jamen, så jeg på Instagram, det der petose, man kan få, det er jo, når øjenlåget får lov til at slappe for meget af. Det er rigtigt. Og sker det er jo den værste komplikation, der nok kan være, fordi man har jo svært ved at væde sit øje, så det bliver ved med at være fugtigt og sådan noget, så det skal man lige have lidt hjælp til. Men også det er en af de muskler, vi bruger allermest ud over vores læber, det er jo vores øjenlåg. Jo. Ja. Det går jo helt automatisk, og det er jo super vigtigt. Men det er faktisk rigtigt, ja. Det er ikke noget, jeg har aldrig set det faktisk. Nej, jeg har heller ikke selv oplevet det. Nej, men man hører jo altid om skrækscenarier og sådan ting. Der er jo altid noget. Ja. Men det gode er jo ved Botox, som vi nævnte tidligere, det er altid ud af kroppen inden for efter 6 måneder. Så det vil jo også sige, at de komplikationer, der kan være, de er jo aldrig permanente. Nej, det går heldigvis over igen, og nogle gange så kan man jo få mere, hvis det er, man ikke synes, man har fået den helt optimale. Så hellere for lidt end for meget. Ja, enig. Altid. Nå, back to, hvad der trender lige nu. Nu ser du lige, du har set noget på Instagram. Så har vi jo faktisk også set noget på TikTok, som trender lige nu. Jeg vil helst ikke sige det ord. Vil du sige det? Frownies. Det er en trend, der åbenbart er på TikTok. Jeg er åbenbart lidt for gammel, så jeg er ikke på TikTok. Jeg er heller ikke kommet med på billedet. Det er simpelthen, og så gamle er vi bare overhovedet ikke, Sandra. Nej. Nogle gange er jeg lidt 80 år indvendigt, men altså... Er det rigtigt? Ja. Ej, jeg føler, jeg er 18 endnu, men altså... Forever young. Det synes min kæreste også. Men ikke mine venner. Nå, nok om det. Der var det simpelthen noget, der trender noget, der hedder... det er nogle plaster.
Ja. Noget, som skulle have samme effekt som Botox. Okay. Og det er til folk, hvis man nu ikke har råd til Botox, eller hvis man er bange for Botox, eller ikke tror på, at det har den virkning, det har, og det her, man ved, at det er en gift. Det er jo toksin, så det her med, at man er bekymret for, hvad det gør, så har der nogen, der har lavet et alternativ, som hedder Frownies, som er nogle plaster, man putter på ansigtet. Man skal rense sin hud rigtig godt. Man skal lave sin natrutine, og så propper man dem på. Og så er det influencer, der har været inde og fortælle om det her. De fortæller, at det virker bare. Ja, spændende. Hvad tænker du, Sandra? Tror du det her, det virker? Skal jeg putte det der plaster på hver dag? Ja. Jamen, det er ikke tid til. Det har vi tid til. De får det til at lyde rimelig nemt. De har skitseret det op med sådan 5 punkter. Skal jeg se, om jeg kan finde dem. Ja. Hvor de faktisk fortæller, du ved, det er jo ligesom ens aftenrutine. Du vasker dit ansigt, og så renser du dit ansigt. Og så putter du creme på, og så putter du en anden creme på, og så putter du måske lige en tredje creme på, og så putter du bare de der stickers på. Eller hvad hedder det, plaster. Er der en pris på dem? Ja, det var der faktisk. Nå? Ja. Nu skal jeg lige finde. Google er jo din ven. Så jeg har jo selvfølgelig googlet dem. Ja, nu skal du bare høre her. Hvis man går ind på Google, så kan man google Frownies. Så kommer der op her, og de hedder på dansk rynkeplaster til pande og mellem øjenbrynene. Og lige nu, der kan du få en pakke til 233,75. Og hvor mange gange er der en pakke? Kan du også se det? Ja, skal jeg lige se her. Hvor mange kan man lige få her? 144 plaster per æske. Okay, man skal putte en på hver dag? Ja. Okay, så der er alligevel til de der. Hvad er der så? Jamen, der står, at de bedste resultater opnås, at man bruger dem om natten i 30 dage i træk, eller til, at det ønskede resultat er blevet opnået. Man kan også godt putte den på i løbet af dagen, men vi skal minimum sidde 3 timer. Derfor er det mest optimale, at man bruger dem, når man sover. Og det er totalt uafhængigt af dit udseende, så kan alle bruge dem. Så ja. Så der er jo sådan cirka til 4,5 måneder, ikke? For 300 kroner. Det er jo meget godt givet. Og så hvis du ikke vil have sprøjtet noget ind. Ja, hvis det så virker. Ja, vil du turde købe sådan en pakke her og prøve det af? Så kan vi snakkes videre om 30 dage. Står der, hvad det indeholder? Der står, materialet er lavet af blødt og behageligt materiale, baseret på naturlig dextrin, som er klæbemiddel udvundet af majs, der kan klippes og skræddersys til din specifik form og behov. Plasterne har en blød kant. Ja, men altså, der står ikke, hvad det er. Kan man se, at man har plasterne på? Altså... Eller bliver det sådan opløst i huden? Ej, man kan nok godt se, at du har plasterne på. Det er et stort plaster. Du kan klippe det til. Du kan klippe det sådan det er trekanter, kan jeg se her. De har lige vist en dame her. Nu viser jeg dig det. Ja, hun ser meget, meget flot ud bagefter, må jeg sige. Der er nogle fine før- og efterbilleder. Ja. Om jeg vil tro på det? Ja, kan du finde på at købe sådan en pakke der? Nu ved man jo godt, hvorfor linjer de kommer til. Det er jo, fordi vi bruger dem, som du selv siger, du har meget mimik. Der er nogle dynamiske linjer, som så kan gå hen og blive statiske, fordi du har brugt din mimik for meget. Ja. Så linjerne sætter sig. Hvis du så bare prøver at glatte dem ud med et plaster, så har du stadig mimikken, det dynamiske. Og det vil jo sige, at du kan fortsætte med at bygge dine linjer op, og ikke forebygge, at de kan bevæge sig. Nej, præcis. Så på en lang sigt, så tror jeg ikke, jeg vil have den store tillid til at rende rundt med plaster mellem brynene. Ej, det er også... Det er et godt alternativ til at prøve af, hvis det er, man tør. Nu står der jo som sagt ikke, hvad det indeholder, så vi ved jo faktisk ikke lige, hvad det er. Men der er nogle klogere hoveder end dig og mig. Der er nogle doktorer. Ja. Nogle læger, der har været inde og kommentere på det her produkt. Ja. Og de skriver, at der ikke er noget evidensbaseret viden inden for, om de virker. Det kan man ikke tage hul for. De er faktisk heller ikke godkendt i den kliniske og anti-rynke age, skriver de. De skriver anti-age et eller andet.
Så det er ikke godkendt til, at det faktisk må sige, at det er et reducerende produkt i forhold til linjer. Derudover, så siger de også, at hvis det nu er, at man ikke kan lide Botox og sådan nogle ting, så husk at drikke en masse vand. Hold huden fugtig. Køb en god, fed creme. Drik vand. Vand er godt, vand er sundt. Jamen, det er jo også rigtigt. Ja, og det er jo også rigtigt. Og så er der en anden læge, der siger, at grunden til, at vi har så mange skader på huden og alle sådan ting, det er jo vores værste ven, og det er solen. Ja. Solen skader huden afsindigt meget. Og det er jo først nu her, at man er kommet ind og været sådan, man skal faktisk bruge solcreme hver dag. Ja. Brugte dine forældre solcreme? Nej. Jeg brugte heller ikke selv solcreme. Nej, det gjorde du da vel ikke? Nej, jeg skulle da stege så meget som muligt. Ja, man skulle være rød, før jeg kunne blive brun. Ja, op til 20'erne, ikke? Og så begyndte man sådan at have lidt føling med det. Og nu her i 30'erne, hvor det bare er gået ned ad bakke, siden man var 25, ikke? Så har man virkelig forstået vigtigheden i at bruge solcreme. Ja. Også med forskning og alt sådan noget. Og vi desværre, så har man jo også nogle nære omkring sig, som man enten ved har haft hudkræft, eller modermærkekræft, eller som bare gør, at man gerne vil passe på sig selv og forebygge så meget som muligt. Præcis. Og det er virkelig sjovt, ikke? Fordi at førhen, der havde man jo sådan et solarie derhjemme nærmest, ikke? Altså alle folk havde sådan en lille skærm, de satte op foran hovedet for at få farve. Jamen, det er min mor. Jeg vil sige selv. Altså, det var jo sådan noget, jeg så hjemme hos mine veninders forældre og sådan ting. Mine forældre har aldrig rigtig været sådan nogle solrotter. De har faktisk altid været gode til at putte solcreme på mig og sådan nogle ting. Men jeg måtte også kun få lys på lysolade, og jeg måtte ikke få... jeg måtte aldrig få krydderboller og sådan nogle ting. Men sådan er det i Sønderjylland. Hvad der er bedst, og hvad vi hører, der går man efter. Så min mor har faktisk altid været god til at putte solcreme på os. Men der er jo mange, der ikke har brugt solcreme, og der er mange, der ikke ved, hvor meget det egentlig skader. Ja. Det er ikke, fordi det skal handle om det overhovedet, men det er bare lige sådan et reminder. Hvis du gerne vil have fat på linjerne i god tid og forebygge, så start med solcreme. Ja, og allerede dæk ansigtet til. Altså når man ligger ud og steger. Altså det er jo der, linjerne kommer aller tydeligst frem. Det gør de også på halsen. Der er mange af os, der er blevet solbrændt på halsen. Altså. Ja. Men gerne de der 50 faktorer i ansigtet og hver dag. Ja. Altså, der er stadigvæk UV-stråler derude, så be your best friend. Ja. Hvis man er en, der går op i meget i sin hoved og virkelig gerne vil det bedste, så er det bare hyaluron. Ja. Det er... Fugt. Ja, fugt. Hyaluron. Find en creme med masser af hyaluron eller en serum. Og husk at drikke vand. Vand er godt, vand er sundt. Og så solcreme. Ja. Og hvis det ikke hjælper, så kommer du ned til os, og så snakker vi om Botox. Ja. Og det gode ved Botox, der er jo faktisk evidens på. Man ved, det er et sikkert produkt, og det er gennemtestet, og de fleste kan tåle det. Det er meget minimalt folk, der ikke kan tåle det, fordi som vi også har nævnt tidligere, det bruges også ude på sygehusene i medicinsk regi. Ja, ved du, hvad man bruger det til, for eksempel? Jamen, der er jo de her spastiske lammelser. Der er også, hvis der er noget med tarmene, man kan få det i tarmene. Man kan også, hvis man har en elfisler. Lige præcis. Så får man faktisk også Botox. Og det skal bare ikke være noget tabu, og jeg ved faktisk, der er mange, der faktisk har fået det. Yeah. Flere end hvad folk lige går og fortæller om. Det ved jeg både privat, men også bare sådan på grund af mit arbejde, at det er der mange, der har fået. Og hvis man sveder meget, så får man faktisk også Botox indunder. Ja, det kan jo være i håndflader eller under armhulerne. Ja. Så skal man lave sådan en test, faktisk ved jeg, hvor så skal man se, hvor meget man sveder. Og så er det noget vat, man får vist under, så skal de veje så meget. Vi gør meget i det offentlige for at være sikre på, når det er, når man får Botox inden for den medicinske verden. Så man ikke bare giver bare for at give. Men når det er sagt, så bruger vi det rigtig meget ude i det medicinske. Ude på hospitalerne og sådan ting. Det er virkelig et mirakelmiddel. Ja. Og vi prøver det også mere og mere i den kosmetiske verden. Ja, der kommer jo hele tiden nye steder, man kan finde ud af, hvor man kan lægge det, og hvad det kan gøre ved ens udseende. Vi må kun lægge det i kosmetisk øjet med, men der er jo nogen, hvor det også hjælper på lidt andre ting. Men vores udgangspunkt, det er jo for at optimere. Ja, det kosmetiske, så man ligesom
kan være, så vi kan stå inden for det. Så vi ikke går ind og diagnostiserer og siger alt muligt. Ja. Ja, nu har vi snakket lidt om Botox, Sandra, og vi skal lige have rundet et andet emne også. Ja. Ja, det er nemlig det her med, hvordan finder man den rigtige klinik. Ja. Ja, og det er jo... Ja, det er jo lidt en jungle at skulle navigere rundt i. Det synes jeg jo selv også. Det synes jeg jo også, når man skal ud og spise. Hvad har jeg lyst til i dag? Vi har så mange valg, og vi har så mange muligheder. Har jeg lyst til frikadeller, eller har jeg lyst til burger, eller har jeg lyst til noget indisk? Altså, der er så mange ting. Og det er der lidt inden for den her verden, og synes jeg nu efterhånden. Jeg synes, der er kommet mange klinikker, især herovre i København. Ja, og jeg tror heller ikke næsten, der findes en by, eller flække, eller provins, hvor der ikke er en klinik. Nej, der skulle lige være Jægerup, hvor jeg kommer fra, hvor vi er 250 indbyggere. Men så kommer jeg til at åbne en der. Ej, men du har ret, det er jo alle steder. Ja. Det kommer ind. Vi er kommet for at blive, lad os sige det sådan. Ja. Om man ved det eller ej. Men hvis du nu skulle vælge en, Sandra, hvis du nu ikke var kosmetisk sygeplejerske, nu er du lidt en bias, men lad os nu sige, at du ikke var en kosmetisk sygeplejerske. Ja. Hvad vil du så gå ind og kigge på? Jeg fik faktisk Botox, inden jeg blev kosmetisk sygeplejerske. Spændende. Jeg vandt en konkurrence. Hvad? På Facebook? Nej, jeg var til et event, fordi jeg synes jo, det var en jungle at finde frem til, hvad for en uddannelse jeg skulle vælge. Så der var sådan en introduktionsaften, men det var jo egentlig bare, det var jo bare for kunder. Og så deltog jeg i den, fordi at så kunne man både se, hvad det var for en type behandlere, der var, hvad for nogle læger, der var tilknyttet, hvad kundeklientellet var, hvad det var for en verden, man var på vej til at træde ind i. Så jeg kom egentlig bare som kunde, bare for at få noget viden og information. Og så var der sådan en lodtrækning om, at man kunne finde Botox til 2 områder. Og så vandt jeg. Nej. Jo. Og jeg skulle aldrig vundet noget af sådan noget der. Det er jeg heller. Jeg har aldrig vundet. Ej, det var sgu en af de dyre præmier, det der. Jo en værdi over 2.000, mand. Men der fik jeg det så. Altså, jeg fik det den ene gang, og så tror jeg, der i 2 år, før jeg fik det igen. Ikke? Men jeg var glad for det, og ja. Og så, hvorfor gik der så længe? Jamen, det var jo havde det så god en holdbar? Eller? Nej, det tror jeg ikke, det havde. Nej. Det var bare, jeg skulle bare lige prøve det. Jeg skulle have en mening omkring det. Jeg har sådan, man kan ikke have en mening om noget, man ikke har prøvet. Nej, det samme. Ja, og så, så sneg jeg jo mig selv lige så stille ind i branchen, og så, så det var egentlig sådan, det startede. Ja, okay, så du valgte faktisk ikke lige helt selv den her. Du vandt den, ja. Men hvis du nu i dag skulle ind og sådan lige kigge på, hvad det skulle være, hvordan vil du så finde den perfect match til dig? Ja, altså man kan ikke lade være med at kigge lidt på prisen. Det er jo ikke, fordi man er tilbudsshopper, men man vil ligesom gerne lige vide lidt om priserne. Nu er jeg desværre lidt skadet, fordi man er så sygeplejerske, så man har jo også lidt med, hvad for nogle præparater de bruger. Man ved, at der er 2, der er godkendt til kosmetisk brug i Danmark. Det er Botox for Galderma og Vistabel for allergen. Ja. Men gå ind og se, hvem der virker til at have mest styr på tingene. Finde ud af, om de er registreret ved Sundhedsstyrelsen. Og finde ud af, om de har CVR-nummer. Og så er det også rart at vide, hvis det er nogen, der sørger for at ajourføre. Gå på kurser eller lignende. De behøver ikke at have en fancy Instagram-profil eller masser af før- og efterbilleder eller noget. Det er mere, at man kan finde ud af, at det er et ordentligt sted. Nu nævner du lige nogle ting, som det der med CVR-nummer, og det der med, at man skal holde sig opdateret og gå på kursus og sådan ting. Tror du ikke, at det er noget, vi ved, fordi vi er kosmetiske sygeplejersker? Det synes vi er en god ting, man gør. Jo, men samtidig, man ved jo også, for eksempel, hvis du skal finde en kirurg, så går jeg da også ind og læser om, okay, hvad har de anmeldelser på Trustpilot? Eller... Præcis, det var den, jeg skulle have fejret. Det var den, jeg fiskede lidt efter. Ja. Det er nemlig den der med Trustpilot. Ja. Fordi at det hører jeg meget om, når vi får nye kunder ind i vores klinik, så er det her med, jamen jeg så det, jeg var lige at kigge på Trustpilot, eller jeg var lige at kigge på Instagram. Den vi hører allermest, som jeg er kæmpe favorit af, det er det her mund til mund. Ja.
det er jo, når folk de siger, min veninde anbefalede. Og så sidder jeg jo bare og klapper i mine små hænder og tænker, hvor er det fedt, at I fortæller hinanden om de behandlinger, I får. At I åbner ærligt, og hvor er det fedt, at I anbefaler. Altså sådan, hey, jeg blev sgu taget godt imod dernede, og ja, de har også måske en flot Instagram eller et eller andet, men det er det her med, at jeg fik virkelig en god behandling dernede. Ja. Det tror jeg også vil være noget, som jeg kan mærke, mine veninder og mig, altså sådan, nu er jeg en af de første, der har fået behandling og sådan noget. De spørger jo alle sammen, og hvor du får lavet hende, og okay, hvordan var det, og hvad synes du? Og selvfølgelig, som du allerførst nævner, prisen. Ja. Det her, det er jo også lidt alfa og omega. Lige præcis. Altså, det er ikke for min skyld behøvet det ikke at være det billigste sted. Bare at jeg ligesom ved, hvad det er, jeg betaler for. Der er jo nogen, der siger, at de betaler i enheder, og nogen betaler i områder. Men det vil jeg sige. Men ja, det der, du siger med mund til mund, det kan altså noget, fordi det giver noget anerkendelse til ens arbejde. Absolut. Og så ved man også, at de har hørt lidt om klinikken. De ved lidt om, hvad de går ind til, fordi deres veninde nok har fortalt noget om det. Ja, lige præcis. Man har snakket om, det kan jo godt være, at lad os sige, de har fået lavet læber, og du vil gerne ind have Botox, så de har måske ikke det samme, man gerne vil have lavet. Men det her med, at man måske har følt sig set og hørt, og det her med, at de var virkelig ærlige. Altså sådan, de fortalte, hvordan det hele det kunne hænge sammen, eller et eller andet. Nogle gange, det tror jeg også, du har oplevet det her rigtig mange gange, det er det her med, at folk gerne vil have lavet deres læber. De vil gerne have lavet, og det med filler. Og så bliver vi nødt til at sige, det kan vi desværre ikke. Du skal have et lipflip, og det er Botox. Fordi at de har en meget stram overlæbsmuskel, som gør, at filleren, den vil migrere. Filleren vil flytte sig, eller man ikke vil kunne se det, eller den vil bukke sig under, eller den vil køre i overlæben. Og så er folk jo sådan helt, så er det jo Botox, hvad er det ikke? Altså du ved, helt chokeret over, at der var noget andet. Men føler sig så, man forklarer jo, hvad det er, og vi fortæller, hvad det er, og hvad det gør, hvorfor vi anbefaler det. Og det er jo det her med, at hun var jo ikke kommet, hvis hendes veninde ikke havde sagt. Nej. Men føler sig stadigvæk medkommen ved, at vi fortæller om det bedste, vi kan gøre. Fordi hun kunne også godt gå over i en anden klinik. Altså, det er jo slet ikke det jo. At se, om der er nogle andre, der vil lave mine læber med filler. Og det kan man jo sagt, altså det kan man sagtens, det skal ikke siges. Det må man må altid gå i en anden klinik. Man må altid gerne få flere bedømmelser. Ja, altid. Nogle gange har man jo bare brug for en second opinion, og der står man jo frit for. Men også det der med, når man hører, at de er blevet anbefalet af veninder, så ved man også, at de har talt om det. Så det der tabu, det er allerede bare kommet et skridt nærmere ved at blive lagt ned. Ja. For sandsynligheden for, at den veninde, vi så behandler, går tilbage og snakker med en anden om det, eller taler med sin veninde. På den måde, så bygger man ligesom noget op og får det lidt mere ud i verden. Det er i hvert fald en dejlig måde nu. Altså, det er en god generation, og det er dejligt, at vi som mennesker kan være ærlige og fortælle, ja, jeg har fået lavet Botox, eller ja, jeg har fået lidt i læberne, eller at jeg har lige fået noget, som vi også gør meget lidt i hagen, altså for lige at få markeret lidt mere i nogle træk i min ansigt, og, altså, at det bare bliver sådan en, ja, det havde jeg lige behov for at gøre, og jeg er bare super glad for det, og så at folk komplementerer bare sådan, kæft, hvor ser du godt ud, altså Sandra, du ligner 1 million, altså. Jamen, altså, det er sgu da dejligt, at der er nogen, der kan se det. Man bliver del med os glad, når man har været i frisøren, og der er en, der kommer og siger, ej, hvor ser du godt ud? Du har lige fået farvet hår, har du ikke? Jo, det har jeg også lige brugt 2.000 kroner på, så tak, fordi du lagde mærke til det. Ja. Altså, så det er dejligt, at den også begynder at blomstre lidt, det her med, at man ligesom siger, ej, du ser sgu godt ud, hvad har du gjort? Ja. Jeg har faktisk lige fået fikset mine læber, og det skulle se naturligt ud. Men det gør det også, du ser bare godt ud. Så det er super godt, altså dejligt. Wow. Ja, så det vi lige kan rammes hurtigt op, det vi anbefaler, man skal kigge efter. Eventuelt Trustpilot. Har du en god veninde, lyt til hende. Det er ikke sikkert, at du skal have den samme behandling, som hun har fået, men så skal vi nok hjælpe dig med, hvad vi i samarbejde med dig og forventningsafstemt, hvad det er den bedste mulige behandling for dig kunne være. Og så en god idé, slå klinikken op på Sundhedsstyrelsen, er prisen for lav til at være sand, så er der måske en grund til det. Ja, det har du ret i. Og pas på, ja,
Men det der med, altså, det er jo, i Danmark, der ser vi det jo ikke mere. Det var jo mere for eksempel i Sverige og sådan nogle ting, at der faktisk var nogen, der ikke var registreret kosmetiske sygeplejersker og læger og alt det her. Ja. Det ser vi jo ikke mere. Der er jo alle de her måder, vi kan slå det op på og sådan nogle ting. Mm. Så jeg synes, man er i trygge hænder i Danmark, når man vælger klinikker. Lige præcis. Og så vide, at man skal være set af en læge 48 timer, inden behandlingen den kan udføres. Med Botox. Med Botox. Ja. Det bliver foretaget i klinikken. Det er ikke en eller anden Tupperware-party hjemme i en stue, at man bliver behandlet. Godt tip. Det er rigtigt. Det er ikke til, og det er heller ikke til kun hvis man laver et eller andet private og kan få folk hjem til sig selv eller et eller andet. Jeg har aldrig hørt om det i hvert fald, at der er nogle kosmetiske sygeplejersker, der kommer ud, og så i hjemmet så det lige og... Nej. Det må vi jo heller ikke, fordi der skal gå, som du sagde, 48 timer. Det skal der jo også for filler. Ja. Så det her, man har fået den her konsultation, og det er et lovkrav, du skal gå hjem og tænke over det. Ja. Og vi er jo godkendt til at udføre behandling i den klinik, vi er ansat, under den læge, som vi er medhjælper til. Præcis. Ja. Ja. Mm-hmm. Så tror jeg, vi er nået til Treatment of the week. Ja. Hvordan skal vi lige sige det på dansk? Er det ugens behandling, eller er det ugens tip, eller er det... Jeg tænker, det er ugens behandling. Det er ugens behandling. Mm. Det lyder bare måske lidt bedre, når man siger... Treatment of the week. Ja, det er sådan... Men det er bare... Engelsk er bare mere sexet, altså. Ja, men vi ser det jo også i den danske ordbog, ikke? Der kommer mere og mere international words. Ja, vi bliver simpelthen... Altså, engelsk, that is the most amazing language, you know. Sexy and people understand you. Ja. Nok om det. Ja. Skal vi bare kalde det Treatment of the Week? Ja. Så ved folk, hvad det er. Lige præcis. Nu har vi også sagt det. Ja. Ugens behandling. Ja. Sandra, kan du ikke lige præsentere, hvad det er? Jamen, vi har jo taget ikke en, som alle har behov for, men alle godt kan lide. Det er, når du får Botox i massetermusklen. Hvor sidder den henne? Det er jo vores kæbemuskel. Præcis. Hvad gør den? Jamen, i vores kosmetiske øjemed, der kan det jo få ansigtet til at se mere smalt ud, sådan mere, hvad skal man sige, hvis man har markante kæbemuskler, så gør man sig sådan lidt firkantet ud, sådan lidt Angelina Jolie. Ja, man kan godt se lidt maskulin ud, faktisk også. Hvis man får de der firkantede look der, så kan man godt se en lille smule maskulin ud. Ja. Og det kan man godt være lidt ked af det over, man har måske. Altså, og så får man også lidt et stort hoved. Ja. På en eller anden måde, når de er meget tydeligt fremme. Og det er jo det der med det attraktive, det er jo det her runde, hjerteformede ansigt. Ja, vi vil gerne være smalle hernede for neden, og lidt mere fylde op ved kinderne. Ja. Så der kan vi jo få musklen til at slappe af, så den ikke spænder, og så får vi en mere aflangt kæbelinje. Ja, kæbelinje, ikke? Ja. Og så er der ikke noget fælder, der ligger i kæbelinjen, som kan rykke sig eller noget, men det kan vi jo altid snakke mere om. Præcis, ja. Det her, det er en rigtig, rigtig god behandling. Vi ser jo flere og flere faktisk kommer ind, og flere hører om den. Og det er også derfor, vi har taget den med i dag, som ugens behandling. Har du fået den? Nej. Kunne du tænke dig den? Jeg kunne godt tænke mig at prøve den. Ja. Jeg havde en veninde, eller en kollega, som fik det på et tidspunkt. Det man bare lige skal, det kan det også gå lidt galt, hvis det er. Det er jo, hvis man lige får ramt smilebåndet. Jeg skulle lige... du er så god, du er Sandra, for delen også. Du er så kan man godt se lidt... Ja, det bliver lidt anstrengt i ansigtet, eller hvad man skal sige. Det er nemlig det, der er problemet ved den her behandling. Ja. Det er, eller ikke problemet. Pas ned, Henriette. Det kan ske for alle, men den er nu meget tydelig at se, den der masseter. Men altså, det kan ske. Det kan nemlig ske, at man kommer til at ramme, og så får man et skævt smil. Ja. Og det er rigtig slemt, hvis man ikke rammer dem i begge sider jo. Ja. Og også det her med, at hvis man ikke rammer, så helt nederst der også, der er jo flere, der er den her, og du skal helt ned nåledyb det her med den her, for at ramme den. Og hvis man ikke kommer helt ned, så kan man også komme til at få sådan nogle hamsterposer, fordi man ikke har ramt begge muskler. Og så ligner man sådan en lille æren, der har noget siddende i mundvin hele tiden. Det er ikke lige noget, jeg har set. Det er noget, jeg har hørt. Ja, jeg har kun set den med smilet. Ja. Den har jeg heller ikke set. Nej. Men jeg er jo også bare... Ja,
Men det er også en stor muskel, og den kan tåle meget. Ja. Det er også derfor, at prisen er jo det samme som hvis man skal lave membryn eller noget, fordi at det er en stor muskel. Oftest den er faktisk så dyrere. Ja. Fordi det er jo bare alene i den ene side, men den anden side skal jo også have. Lige præcis. Så du skal bruge en del Botox for at få den til at slappe af. Og hvis du er typen, som skærer tænder eller et eller andet, nu er det jo ikke den indikation, vi må behandle på, men det gør også, at din muskel er meget spændt og brugt og trænet. Ligesom, er du flere år i træningscenteret, så har du også store overarme eller store lår eller noget. Det er lidt ligesom, hvis du skærer tænder og spænder meget, så bliver den også ekstra meget stor. Det er sjovt, ikke? Fordi at, det er skide godt, det du siger. Det er pissegodt. Det er sjovt, det jeg hørte her den anden dag. Jeg skulle på arbejde, og så hører jeg Nova. Nej, det hedder det ikke. Jo, Nova. Om morgenen i radioen. Ja. Jo. Hedder det ikke Nova FM? Jo, et eller andet. Jeg hørte i radioen. Jeg ved ikke, om jeg faktisk må sige navnet på dem. Nå, det er også ligegyldigt. Det kan vi klippe ud. Ja. Jeg har hørt radio, og så er der nogen, der faktisk spørger, om man kan gøre noget ved det her med de her store kæbemuskler. Og så er de fleste siger, ej, det kan man ikke. Og de har jo bare en eller anden, at hun er et eller andet tandlæge, eller tandlægeassistent, eller hun siger, det kan man ikke. Man må ikke gøre noget ved det, og bla bla bla. Og jeg havde bare sådan lyst til at ringe ind, og være sådan, undskyld mig, det kan man jo godt. Ja. Og man kan faktisk godt få hjælp i det offentlige omkring det også. Ja. Nu har jeg selv en mega skøn kollega, og har lige fortalt lidt af hende, at vi skulle lige snakke om det afsnit her, fordi at jeg vidste, at hun faktisk har fået Botox i hendes Mercedes ved det offentlige. Og hun fortalte mig, at hun var gået til sin læge, fordi hun havde så meget hovedspænding, og hun skærer så meget tænder. Ja. Og så har lægen jo så henvist til, at hun skal til en tandlæge. Og så skal tandlægen jo så ind og kigge, og så du skal igennem en masse, du skal sted og bide, og du skal sove, og du skal have en masse skinner på. Og så før tandlægen faktisk henviser dig til hospitalet, neurolog, det er en lang vej. Der skal virkelig noget til. Det skal ikke bare være, fordi man skal have tænder. Jeg skal også tænder, når jeg sover. Nej, men det giver jo nogle voldsomme spændinger og ubehag det giver, i dagligdagen for det er jo det, hun har. Så derfor har hun faktisk fået lov til at få det på hospitalerne. Og har kæmpe succes med det. Altså, virkelig, hun er virkelig sådan, jeg har jo lige pludselig fået et liv igen, ikke? Jeg går ikke og har ondt i hovedet, der skal tage alle mulige piller og migræne og det ene og det andet, ikke? Altså, nu kan jeg virkelig have et godt liv, uden at skulle bøvle med alle de ting. Det skal så bare lige understreges rigtig, rigtig, rigtig meget. At det er jo ikke noget, det er ikke noget, vi må anbefale i klinikkerne. Nej, vi kan ikke behandle ud fra den indikation. Vi kan kun behandle i kosmetisk øjemed. Ja, så hvis du kommer ind og siger, jamen, jeg skal have tænder, så må vi sige, du må gå til din egen læge, eller tandlæge, og få sådan en bideskin eller et eller andet. Det er ikke noget, vi kan gå ind og rådgive i. At vi har læst om det, og vi har hørt om, at det hjælper, det er en anden side af sagen, men det er ikke noget, vi må anbefale. Nej. Og det er heller ikke noget, hvis du kommer ind til en konsultation, og lægen vil også sige, nej, det er ikke noget, det må vi ikke. Vi må heller ikke sige, om det virker, for det kan jo også være, at det ikke virker på dig. Så derfor er det virkelig vigtigt, at selvom vi lige snakker om det nu, så kan det være en sideeffekt. Altså det må vi jo godt sige, side effect. Det kan jo være, at det giver et bonus i, at du vil gerne se smallere ud, nu er det også stoppet. Derudover, hvis man har virkelig markeret kæbemuskler, så er det være med at spise tyggegummi. Ja, det træner dem jo kun mere. Ja. Du sidder bare og gør dem stærkere og stærkere og stærkere. Så hold lige en pause med tyggegummi og spis nogle mintbestiller, hvis du er dårlig i ånden. Og bestemmer selvfølgelig. Ja. Nå. Jamen, så tror jeg da bare, at vi skal have rundet lidt af. Ja, var det afslutningen på kæbebehandling? Ja, der er noget, vi lige mangler at tilføje. Altså, igen, for at du kan få den her behandling, så skal du ind og snakke med en læge. Du skal ind og have en konsultation, og så skal der gå 48 timer, før du kan få den. Vi har set nogle rigtig, rigtig flotte resultater. Og som Sandra selv sagde, hun havde også overvejet det. Jeg har sgu også overvejet det, må jeg længere om. Det er slet ikke noget der. Der er nok ikke den behandling, når man er snakket som kosmetisk sygeplejerske, man ikke overvejet. Og hvis man tænker, at det er en behandling, man rigtig gerne vil have, så skal man jo bare ned og snakke med os og med, eller faktisk med lægen jo. Ja. Og få booket en tid. Man kan også sige, altså vi kan jo godt lide at få behandlingerne et eller andet sted. Det er ikke sikkert, at vi skal have det hver gang, men det der med, at vi kan sætte os ind i, hvordan det føles, eller hvordan vi oplever det, det er jo også noget, der gør, at vi kan sætte os ind i vores kunders sted, med hvilke forskel vi kan gøre for dem, og kan de ikke lide at blive stukket, så er det nok ikke lige den behandling. Kan de ikke lide
et eller andet, så finder vi ud af et match. Ja, det har du ret i. Der er altid alternativer. Det er jo også ligesom, vi snakkede om lige før i forhold til Botox. Ja. Er det virkelig så forfærdeligt for dig, eller man virkelig ikke har råd, eller man virkelig ikke tænker, så skal du ikke købe de der rynkeplaster. Men så kan det være, at du skal drikke en masse vand og bruge hyaluron, og så solcreme. Jamen, lige solen. Altså, vi skal nok vejlede og rådgive så godt vi kan, og vi skal nok give jer den bedste behandling. Vi vil jo jer det bedste. Og så kan det være, at det ikke er den behandling, så kan det være, at det er en anden behandling, fordi at, det står typisk alene. Der er altid et eller andet, man kan finde, ikke? Men kom ned, snak med os for vejledning. Altså, vi vil jer kun det bedste. Nemlig. Mest mig kan jeg fornemme. Sandra, hun gider ikke jer det bedste. Jo. Altid. Jo, men det ved min kunde også godt. Ja, det er absolut. Det tror jeg heller ikke i tvivl om. Absolut ingen tvivl der. Nej. Ja, men... Ja, fik vi belyst nogle myter. Hvad er Botox? Hvad har vi selv fået lavet? Og hvad vi godt kunne tænke os. Jeg tror, vi kom hele vejen rundt. Vi håber selvfølgelig, at det har hjulpet, at vi har snakket om, hvordan man skal vælge en klinik også. Hvad trygge hænder og det her med, fra mund til mund, som vi snakkede om. Og second opinion. Nogle gange kan man jo godt have fået behandlinger et sted. Og så tænker man, okay, jeg skal prøve noget et andet sted. Det møder vi jo også. Men lyt til dine veninder. Ja. Der er jo også mange af de her klinikker, som tilbyder den der kontroltid efter 14 dage, for lige at finde ud af, hvordan Botoxen har virket. Er der brug for lidt mere, eller skulle vi have givet mindre eller noget? Det betyder jo ikke, at behandleren er dårlig. Nej, sgu da. Det er bare, at så har din muskelmatur måske ikke været så stærk, som den har været forudset, ellers har den været stærkere, end man lige regnede med. Jeg siger også altid til kunderne, når hvis jeg ikke lige har haft dem før, eller hvis vi nu bruger et andet botoxmiddel eller et eller andet, please kom tilbage, fordi jeg vil hellere, at du kommer tilbage til mig, så vi får rettet det, så jeg ved, hvad det er, du har behov for, end at du går til en anden klinik, for eksempel. Men også kom ned, så vi kan snakke om det. Jeg bliver jo kun klogere. Lige præcis. Altså, jeg tager jo kun det feedback med mig, og det vil kun styrke min karriere. Ja. Og jeg vil meget hellere, at du også får en god oplevelse, i stedet for at gå ned til en anden klinik og sige, prøv lige at se her, prøv at se, hvad de har lavet. Ja. Og så siger de, fordi vi er kollegaer, alle sammen, alle kosmetiske sygeplejersker, vi er kollegaer, så vi siger, de skulle lave et godt arbejde. Men jeg kan godt se, at du trænger måske til lidt mere. Ja. Eller, den er måske lige lidt for meget. Og det er der desværre ikke noget at gøre ved. Nej, det gode er, at det går væk igen. Det går nemlig væk igen. Og nogle gange er det jo ikke det gode, fordi man vil jo også bare gerne have det resultat for hele tiden, så man ikke behøver at komme hver 4. 6. måned og få den fornyet. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Catching! Man vil gerne beholde det der. Ja, det er så meget rigtigt. Men man kan også sige, at det er jo, som sagt, nu har jeg sagt det 1 milliard gange, men det er jo lidt ligesom at gå til frisøren. Det kan man jo heller ikke. Altså, det gør man jo også hver halve år. Ja. Og det koster også penge. Ja. Altså, så det er sådan en... Og tit er det jo også velvære. Altså, hvad er egenomsorg? Hvad er godt for mig? Jamen, det er sgu godt for mig, at jeg ser frisk ud. Jeg møder mange mennesker, og jeg ser mange mennesker i løbet af dagen, og det gør man jo både som sygeplejerske, men også som kosmetisk sygeplejerske. Så det der med, at man altid gerne vil være den bedste udgave af sig selv. Altid. Det kan vi godt relatere til. Næste episode, Sandra, kan du fortælle om, hvad vi skal snakke om der? Episode 3, det kommer over til at handle om ikke-permanent filler, som vi må udføre. Præcis. Skal vi lige snakke om, hvad det er, og hvor man kan bruge det henne. Og det er nok ikke et fremmedord for mange. Der er nok mange, der har stiftet bekendtskab med det, men der er nok ikke mange, der ved, hvad man kan bruge det til, og hvorhenne, og hvorfor, og hvor behandler vi mest og sådan noget. Ja, fordele og ulemper. Ja. Og så skal vi lige have fundet en ny treatment of the week. Ja, der har vi ikke lige fundet endnu. Nej. Så der skal vi også lige tænke boksen. To be continued. Ja, to be continued. Stay tuned. Men tak fordi I har lyttet med, og så ses vi bare i næste uge. Vores podcast henvender sig til alle, uanset om du arbejder inden for det æstetiske område, eller bare er nysgerrig på en behandling.
Enhver information eller rådgivning givet i denne podcast er generel, og du bør altid rådføre dig med din professionelle behandler, inden du gennemgår en kosmetisk behandling. Du bør også følge os på Nordic Beauty Pod på Instagram og abonnere på hvilken platform du lytter til denne podcast på.